så bliver det her rullet væk, der er hjul under den her ø, og så bliver alle kameraerne kørt hen og skyder ind i den her bagvæg. Det er også en stor skærm, det der. Og det her over, det er så 22 studier. Hvis I har lagt mærke til det, så går verden rundt og står op på 22'eren. Så det er så det her område herover, hvor vi går, og så er der en pult. Det er den der, den bliver trillet over, står så her, og det vil så sige, at kameraet finder den her vej. Og forskellen på 19 og 22, det er jo, at vi har den her storskærm, som vi kan lave en masse grafik på, og verden han står op og går rundt og kan pege osv., hvor man på 19'eren sidder ned og er, kan man sige, vært i en lidt mere gammeldags forstand, at man sidder ved pulten og kan ikke rigtig bruge sig selv så meget. Man kan ikke pege på noget og så videre. Så det er den gammeldags måde at lave nyheder på, kan man sige, og så en lidt opdateret version. Ellers det, vi har herinde, det er ikke fordi, der er sådan meget mystik i det. Vi har nogle kameraer, og foran kameraet, det er sådan nok i virkeligheden det vigtigste lige at få med. Der sidder den her bandit, teleprompteren, som det manuskript, jeg sidder og skriver på hele dagen, det bliver så lagt ind i teleprompteren og ruller sig under udsendelsen. Og på den måde, så kan jeg læse nyhederne op, uden at skulle sidde og kigge ned i det manuskript, jeg har lavet på papir. Teleprompteren er i virkeligheden bare en computerskærm, der ligger hernede i bunden, og en glasplade, som kameraet filmer ud igennem. Det vil sige, at kameraet bliver ikke generet af glaspladen, men computerskærmen bliver projiceret op på den her glasplade, og så på den måde, så ruller teksten. Og så sidder der en kollega over i hjørnet og drejer på et lille håndtag, så teksten ruller i det tempo, som jeg læser op. Så har vi noget lys. Det giver sig selv. Og så ellers pladsen derovre, hvor jeg har mine skærme, så jeg kan følge med, hvis der kommer nogle telegrammer undervejs, så jeg kan også se mit manuskript, og jeg kan sidde og rette i det under udsendelsen. Nogle gange så finder man jo ud af, at i sidste øjeblik, det er sgu ikke helt godt, og så retter man det lige 5 minutter, før man skal sige det. Så på den måde, så kan vi også lave om under udsendelsen. Det var sådan den ultrakorte introduktion til studiet. I skal bare spørge løs, hvis I har noget at spørge om. Ellers så ved jeg ikke, om I har lagt mærke til, at man i baggrunden kan se nogle mennesker, når vi sender nyheder. Det er dem, der sidder herovre. Det er dem, der står for hele afviklingen af udsendelsen. Produceren, som er den tekniske chef, det er ham, der styrer hele det tekniske hold. De sidder med headsets på og snakker sammen undervejs. Og yderst herovre sidder der det, der hedder en assisterende producer. Det er hende, der giver mig tider i øret, når jeg er på, så jeg ved, hvornår jeg er på og hvor lang tid jeg har tilbage, hvis jeg laver det til nu. Det er også hende, der sørger for, at der kommer navne. Titler på folk i bunden af skærmen. Det bliver klikket på direkte. Så sidder der en producer og en billedmixer. Billedmixeren, det er ham, der rent fysisk klipper mellem de forskellige kameraer og klipper en live-forbindelse ind. For eksempel, hvis vi laver live fra Washington, eller hvor vi nu er henne, Australien, hvis vi har en med at dække, at vedkommende skal stå med en mikrofon i hånden og rapportere live, så er det billedmixeren, der vælger, nu klikker der de forskellige signaler på. Og produceren, han giver ordren om, at nu skal I gøre sådan og sådan, så sidder folk så og gør det. Så har vi en, der styrer vores computergrafik, sidder også herovre. Og herovre har vi så ham, der styrer kameraerne. Kameraerne, de er ikke bemandet. I gamle dage havde man jo folk, der stod bag ved kameraer og kørte det. I dag der er de styret med joystick alle sammen, så de er fjernet. Og der sidder en mand og styrer alle kameraerne på en gang, han sidder yderst. Så sidder der en fra vores tekniske support, og så sidder der en lysmand. Så det er det hold, som jeg har i ryggen, som er, når vi sender nyheder. Det er ret imponerende at overvære en udsendelse og se, hvordan de arbejder, fordi det er, hvis man kommer et sekund for sent med noget, så er sådan en lille. Ja, men det, men det er ikke populært. Altså, når produceren siger, klip kamera 3, så skal den bare sidde med det samme. Og når han siger start indslag, så skal kameramanden, som også styrer indslaget, så skal han også sætte det i gang. Og stramme op kamera 4, så skal det ske med det samme osv. Så. Hvad så med de der, du laver interviews ind imellem live, hvor står de så og venter, og hvordan ved de, ja, så er der måske et eller andet indslag imens, hvor man ikke er her, og så kommer de ind og sidder, og hvordan sikrer du dig for eksempel, at vedkommende ikke rejser sig og går ud midt i et kamera? Altså, vi har aldrig nogen direkte i studiet her. Nå, okay. Jeg sidder altid alene. Okay. Når jeg interviewer nogen, så sidder de typisk i København eller også et andet sted. Nå. De sidder aldrig her i studiet, det er ikke bygget til at have gæster. Nej, okay. Så hvis jeg interviewer en, så sidder vedkommende foran en skærm eller et kamera, der er med til det her. Ja. Og i stedet for tekst på teleprompteren, så har han et billede af mig.
og jeg har et billede af ham, og på den måde så sidder vi og ser hinanden i øjnene. Ja. Men hvis du lægger mærke til, næste gang vi har nogen i studiet, så sidder vi jo ikke ved samme bord. Nej. Det, skærmen er delt op i to, og vi sidder begge to og kigger ud. Og det har vi gjort af den grund, at TV2 ligger i Odense, og 90% af de mennesker, vi har på, eller 98, de er ikke i Odense. De er alle andre steder, primært i København. Så derfor har vi valgt, at vi laver live-interview på den måde, at man gør det via kamera. Hvad med dress code? Jeg ser bare, du er bare meget anderledes, end du er på. Ja. Er der en dress code? Ja.